Okay, hvad har I gemt ude på toilettet? Det er døren! Hvorfor holder du sådan for øjnene? Okay. Ej! Sofia, du laver prank med din mor! Thomas! Jeg tror, de laver fis med mig. De laver lige en lille prank, nytårsprank med mig. Ja, sådan er det med min familie. De er lidt skøre, men jeg elsker dem over alt jorden. Hvad? Nej, det var da fordi, jeg ville have, at I skulle åbne døren. Ej, stop. Okay, du får en 20'er nu. Okay, Sofia. Nej, sur på mig. Jeg har en guldpenge. Jeg skår dig en 20'er. Det er chokolade på vel. Okay, jeg må vel selv give Sofia en 20'er. Hun blev lidt ked af det. Det var fordi, jeg prøvede at lokke mig ud på toilettet, fordi jeg vidste, at jeg ville lave en prank med mig. Og så prøvede jeg bare at sige, at jeg havde lagt en 20'er ud på toilettet til begge piger. Fordi jeg så håbede på, at de gik ud på toilettet og hævde i døren, og det så sagde bang. Men Sofia, hun kan ikke helt forstå nogen andre, når man laver pranks med en, så jeg tror lige, jeg giver dem en 20'er hver, så er der ro på. Ja. Nå, Malle, nu får I den 20'er, jeg havde lovet. Ja. Det var bare for at lokke ud på toilettet. Det er altså en rigtig 20'er. Det var også en til Sofia. Men det var bare, når jeg sagde, selvfølgelig skal jeg en 20, når jeg har sagt det, men det var sjovt, fordi jeg ville lokke ud på toilettet. Så jeg kunne godt regne ud, Sofia, prøv at lokke mig ud. Jeg kunne da godt regne ud, prøve at få den til at sige bang. Ikke, Carla Mila? Hvad spiller du, Malle? Hvad se? Det er for YouTube. Så det er YouTube? Ja. Hvor hyggeligt. Må jeg se historien nu, Sofia? Okay, du kalder bare. Synes, det er hyggeligt med levende lys herovre. Ja, S-L-U-T. Se, giv mig brød, du har ristet til os. Ja, L-U-T. Det er sådan en streg ned. Der er lidt Malle hjælp. For jeg må ikke kigge. Jeg tror, hun er ved at lave en historie til mig, jeg skal læse. Det lægger den ristede brød. Jeg er faktisk også blevet lidt sulten. Mm. Og vi har også det her lækre ost, det lige var inde og hente. Hvad er klokken egentlig? Jeg føler mig også sulten. Ja, så kan vi måske sidde og se en film sammen, mens vi spiser. Spiser lidt brød. Det er sagtens. Malle? Må jeg spørge om noget? Hvad vil du have på din tomat? Spejepøls. Ja, nu er det slut. Ja, nu er det slut. Vil du lige rappe på din spænder, Sofia, så kommer jeg til historien. Ja. Okay, jeg sætter mig lige ned. Jeg vil gerne tage det. Det var ikke. Åh, det er lidt svært at... Så. Sofia har lavet en historie til mig. Det glæder mig altså til at se. Eller høre. Sofia, hun kan godt engang med at lave historier og læse og tegne. Og ja, så nu er jeg lidt spændt på at høre den historie. Og Thomas er ved at lave vores aftensmad. Vi skal bare riste brød med ost på og hygge lidt. Slap af og se en film med børnene lige om lidt. Nej, Malle kan ikke lide ost på, vel? Spejpils. Starter historien nu? Det er så flot der. Jeg fik i julegave, var med farver og farveblyanter. Hvad hedder sådan noget? Farvelade. Og tusser og en lineal. Og hvad er det? En blød?
Det er faktisk... Nå, skulle Sofia æg? Ja. Okay, mor, hun er så far piller æg. Okay, jeg glæder mig til at høre. Jeg lytter. I stedet så var der en sød lille sommerfugl. Okay. Og så var den ude for at flyve, men så gik den ned. Og så var den ude og skændes med en høj, med så en streng dreng. Og så slog han ham. Og så blød han. Nej. Nej, det blød. Jeg er ikke så god til uhyggelige historier. Men så blev den... Nej, jeg tror næsten, man sidder over. Og så blev den, så kunne den jo ikke gå. Nej. Altså flyve, mener. Ja. Og så blev den bare liggende der, og drengen han gik, kan du se den? Og så ja. Var og så var bare en ked af det. Og så græder han, det kan nej, jeg godt se. Nej, han græder ikke, der er bare en ked af det midt. Nå. Og så sker der et eller andet. Han flyver op i himlen, og fordi der er en engel. Og så skinner det. Ej, altså dør han? Nej, han dør ikke. Han bliver levende igen. Nå. Fordi han har været død lige før. Og se, så kunne han flyve og blive stærkere end ham. Nå. Ej, jeg har lige sprunget en tid over. Ej, den er god, og det er flotte tegninger. Okay, den tid kan jeg bare lige rive over. Lige meget. Og så gik... Og han der, han der en stor dreng sommerfugl, han sidder og tænker på det, han står og tænker, ikke gør mig død, der bare en sommerfugl der. Ja, og så er det, ikke gør mig død, og så bare min hånd der. Ikke? Ja, og så er det, og så tænker han på den døde sommerfugl. Men han tænker, men han ved jo ikke, når han er blevet levende. Nej. Så, og så ser han, no skyder. Fordi, nej mor, den onde, der siger det. Det betyder den ikke, at nogen skal skyde. Og så går jeg videre til næste. Og så kæmper de igen. Og så siger han, superhånd. Og så kan han trylle op med sådan noget magi. Og så får han dårlige vinger og rigtig tyk. Ja. Og så er den død. Du går nok hurtigt til at lave historier. Og så er den død. Og så går den side. Nå. Og så siger den, farvel, goodbye. Nå. Og slut. Så døde den til sidst? Ja, den onde døde til sidst. Nå, det var den onde, der døde. Nå, okay, det var godt. Det var den gode, som der levede. Det var godt. Jeg skulle lige til at blive ked af det. Nej. Det var godt. Mali, skal du ikke lave en historie til mor? Jo. Det er meget hyggeligt, når I laver historier til mig. Det kan jeg faktisk godt lide. Sofie, du er færdig med din bog. Jeg har masser. Og Mal, du har også alle dine tusser med i havs. Det er så meget legetøj med hjemmefra. Det er helt vildt. Så hvordan går det herover? Det er ikke så godt. Jeg kan ikke kunne lade den her. Nå. Så. Sikke en dejlig æggemad, Sofie skal have, hva'? Jeg tror også, vi slutter af for i dag. Vi har lavet rigtig mange videoer til jer, synes jeg selv. Allerede hernede ved sommerhuset, tror jeg, vi har lavet 3 videoer. Så vi laver flere videoer i morgen, men tak fordi I så med. Må jeg sige det lidt? Må du ikke lige sige det for mig? Tak fordi I så med, siger Sofia.